orange. Hvem kom der? En kejle. Den blå, der kom der. Hvem er hende her? Nå. Hun er sur. Hvem er det? Den der. Det er lilla. Vågn op. Nej! Se hende. De smiler igen. Nom. Skal ikke spise hende. Det var lidt. Så ligger de og kysser. Nå. Det er en fin aftegn, du har fået, du er blevet blæs. Hvad med dig? Skal du tilbage her og have lidt? Nom. Hov. Pas på. Kan du? Der er maden. Gider hun i hvert fald ikke. Så lad være med at vælte. Sådan. Så kan du lige hen der. Hun har også spist det hele. Hende der blå gider slet ikke. Blå? Det er han. Han. Træt. Nu han falder i søvn op i den. Nat. Hvor skal du hen? Så meget lige der. Se. Så. Ej, nu går hun op i det. Kan man ikke... Skrab det ind, eller hvad? Nej, bare sådan få det lidt mere ud til kanten, fordi jeg tror ikke, de vil ind midt på. Jeg tror bare, de falder i søvn. Hvorfor skal du hen over dem alle sammen? Hvad? Sådan der. Så. Sådan. Prøv at se. Hvorfor prøver du at spise? Hvor siger hun, prøver nu ned til det derfra? Nej. Nu har jeg sat hende der, hvor hun ligesom nemt kunne. Prøv lige at se dit fjols. Du skal herover. Det er meget nemmere, når